Vi er desværre røget i fængsel på Frickyvilles prison server. I dag der har jeg planer om, at vi høster noget weed, og så går vi ned til Black Market. Og som I kan se, så har jeg spillet herinde lidt, inden jeg begyndte at optage her. Det er fordi, jeg har overvejet meget, om I måske synes, det var sjovt. Jeg har set en masse andre YouTubere gøre det, og jeg synes i hvert fald, at det ser mega sjovt ud. Så jeg tænkte, at jeg ville prøve det. Ham deroppe der, han fik rigtig lige lov til at nakke mig. Første indgang, hvis I ikke kender det. Så herinde, der kan man sælge weed. Og det var bare opad der, og så ned i vandet her. Og for at komme af med sit brød, så skal man helt ned for enden her. Og så skal man gå ind her. Så når man kommer op, så første gang, der troede jeg i hvert fald, at man skulle den der vej. Men det var en meget stor fejltagelse. Fordi man skal herned, og så kan man sælge det. Og når man er over på den anden side af det der hegn, så er der PvP, og der er mange, der står og venter på en. Fordi det er også sådan en lille labyrint, som man kan fare vild i. Så er der mange, der står og venter på, at de kan dræbe en. Men hvis vi lige kommer op her for Black Market, så kan vi komme op og spise nogle meloner. Fordi det har jeg nede i en af mine kister. Alle tingene fra mine kister, det er ikke mig selv, som har skaffet alt det. En del af tingene, de var i cellen, da jeg købte den. Jeg har haft flere forskellige celler i forvejen. Men det her, det er klart den bedste, jeg har haft. Så hvis vi spiser her, så kan vi prøve at se, om vi kan komme ned med det her sukker her til spawn, og så kan vi få lidt for det, sådan så vi har 37.000. Så er vi da i hvert fald lidt tættere på rank B. Hvis I ikke kender serveren så godt, så for at komme op til B, der skal man have 50.000, skulle jeg mene. Og for at komme op i A, der skal man have 2 millioner, tror jeg. Det kan selvfølgelig også være, at det er blevet lavet om, men jeg er rimelig sikker på, at det er 2 millioner for at komme op i A. Her er 50.000. Vi kan se her, at vi mangler 12.987. Vi kan lige købe. Her så er vi nede på 37.007. Ja. Så kan vi spise det sådan, så vi kan løbe over til vores base. Der er PvP ude i det her område, og der er vagtbotte rundt omkring, som selvfølgelig dræber en, hvis den ser, at man prøver at slå et fri. Der er lige lidt mere weed, vi kan høste. Sådan. Jeg har 8 blaze rod stave. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan jeg kan få solgt dem, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren. Jeg har hørt noget om, at det er 30.000 kroner for en blaze rod. Og ellers så må jeg jo bare lave drop party af dem et eller andet sted. Som I kan se, har jeg noget armor her og noget sværd. Og sådan lidt. En af de nemme måder at tjene penge på, det er weeden selvfølgelig. Men ellers så over ved minen, som ligger lige derovre af, der ligger der en sugarcane farm, så man får sit inventory hurtigt fyldt med. Og for en halv stak sukker, der kan man få 16 dollars. Så det er jo egentlig meget godt. Så jeg tror, at vi går rundt her og lidt tid, og så speeder jeg det lige hurtigt op, sådan så I ikke skal sidde og se på det.
Men så er jeg planer om, at jeg skaffer en masse her, sådan så jeg kan få lidt penge. Sådan. Nu skal vi på vej op. Jeg synes 3 stakke chokolade, det må være nok. Vi kan desværre ikke løbe endnu stadigvæk, så vi bliver nødt til at gå over til spawnen og håbe på, at vi ikke dør, ellers så alt vores arbejde jo sådan set mislykkes. Tager vi det her og omdanner det til sugar, og så er der nogen, der kan smide sådan resten op af det. Sådan. Så har vi 37.083. Det var gode penge. Hvis vi så lige kan komme over til min base. Førhen, der havde jeg base, hvis man går ind i portalen der, så helt ned i bunden op, skråt oppe i venstre hjørne. Der burde være noget wheat, der er klar til at blive høstet. Det er der skam også. Så kan vi vente på den her, den gror op, og så kan vi lave et brød og gå ned med den. Sådan. Så endte det vist med, at den her, den blev hurtigst færdig. Så har vi simpelthen nok til at lave et brød. Så kan vi gå afsted. Sådan der. Så gad den smadre. Men vi kan gå herover, og så kan vi jo sagtens bare slutte af i spawnen. Ved at når vi har været dernede, så skriver vi /suicide. Sådan. Han nåede ikke at få skadet os. Så skal vi lige op til vores base med de her sager. De der 2 pinde der, dem kan vi godt bruge. Der er en lille smule left back her. Så hvis vi kommer herop, så ender vi vist på 37.400. Ja. Vi kan ikke løbe, fordi det er vist på 3 hungerbar. Men man begynder at have det sidste løbetid tilbage, og vi er på 4 nu. Så hvis vi kommer herover, jo, vi kan stadig godt løbe. Det var dog lidt underligt. Men så kan vi lige komme herop med vores ting. Smider noget af den i den her kiste, og så er der også selvfølgelig også den nederste kiste her. Og så kan vi tage nogle af de her stone pickaxes ud. Skovlen, og jeg kan ikke rigtig se, hvad vi skal bruge dem til. Så dem kan vi jo egentlig godt bare dø med, hvis det skulle være. Jeg blev lige nødt til at klippe lidt i det der, fordi der var en, der ringede.
der døde vi. Det var ikke helt meningen, at vi skulle ramme nogen der. Det var meningen, at vi først lige skulle tage et selfie med vagtbotten.